Så er det nu, vi skal lære at lave indhåndsknuder, kirurgiske. Og det er rigtig godt at lære, fordi det er noget, man bruger rigtig meget til operationer af mange forskellige slags. Så det er det første trin for at blive en god kirurg. Godt nok. Det vi skal gøre, det er, at når vi skal lave en indhåndsknude, så bruger vi begge hænder med en højre hånd. Holder bare på tråden, og skal egentlig bare holde den stram hele tiden. Mens det så er venstre hånd, der skal lave selve arbejdet. Man kan selvfølgelig gøre det modsat, hvis man vil. Så når man skal fat her, så har man først ringfinger og lillefinger bøjet ned om tråden, som man ser her. Så har man langfinger og tommelsot, holder fat ud med spidserne. Og så har vi pegefingeren, den skal være ligesom være nedenunder tråden her, som man kan se. Så når vi skal lave knuderne nu, så skal man binde fire gange, hvor de første to gange er den samme, man laver. Tredje gang er den anden, og så fjerde gang, så er det det, man lavede de første to gange, man skal lave en gang til. Godt nok. Så når jeg har fat her, og det er vigtigt, at jeg har det her pistol grip på tråden med min venstre hånd, så at jeg kommer her og fører pegefingeren hen over den tråden fra højre hånd, og tommeltot og langemand, de kommer under den. Så man kommer over her, fordi så skal pegefingeren nemlig ned og gribe sin egen tråd igen, hvor man kommer hen over her, bøjer ned, så den kommer ind under, der, når den kommer ordentligt ind under, kommer ind der, kommer ordentligt ind under, så kan man strække den, og sætte den med ud. Så kan man tommeltot den op, og trække den ud her. Når man så har gjort det, så skal vi skubbe knuden ordentligt ind. Det er vigtigt her, at man skubber, så man ikke trækker vævet ud. Tidt kan det være et stykke inde i kroppen på en person. Så når det pegefingeren her, så tager man det, holder det hen mod sig selv, mens højeren bare holder til, og så skubber man ligesom knuden ind. Man kan godt skubbe den en gang. Sådan der, og så kan man stramme godt til. Det er ikke så vigtigt endnu, hvor stramt det er. Godt nok. Så laver vi det samme nummer en gang til. Husk pegefingeren ind der. Så skal vi hen over her, med lang, eller pegefingeren, så ned, lige fange, stræk. Så ud her, vi kan lige se det igen. Hen over her, det er vigtigt, når man kommer ned og fanget der, så kan man faktisk bare strække den ud igen. Godt nok. Så er det igen, fordi det var pegefingeren, vi brugte, så er det pegefingeren, vi skubber med. Og så skubber vi godt ind her. Det var de første to knuder. Så skal vi have det på en anden måde nu her, til den tredje. Og der har vi, nu er det så tommeltot og pegefinger, vi har fat i tråden med. Og så vipper vi rundt den her vej her. Så vi har tråden herinde på volars siden af de tre fingre her. Og så skal vi nu føre det ind under tråden fra den anden hånd. Så fat her. Og så fører man ind under. Og så kan man se her, nu er det lige plads til, at man med langefingeren her. Det er den, jeg har her. Den lige kan føres ind under. Og så strækker. Og så kan man trække den igennem. Og det er så fint, den bliver fanget mellem lange fingre og ringefinger. Man kan trække dem igennem. Godt nok, nu er det så lange fingre, vi brugte til at trække den igennem, så lange fingre, vi skubber knuden ind med. Og så når det er med lange fingre, så holder man hånden væk fra sig, som man kan se her. Og så skubber man ind. Og nu er det vigtigt, at knuden bliver strammet ordentligt til. For efter den her, så er der ikke nogen chance mere. Og her, så kan man stramme rigtig godt til. Så skulle den gerne sidde rigtig godt tæt derinde. Og så skal vi have, ligesom vi lavede de to første, skal vi have en knude igen her med pistol grip. Kør ind over her. Nu er I ved at kende det. Kom ud her. Skift over. Og så skal vi huske, nu er det pegefingeren, vi brugte til at skubbe igennem. Så nu skal vi hen mod os selv igen. Med venstre hånd, når vi skubber den her ind. Godt nok sådan her. Og læg mærke til, hvordan at det er faktisk de to hænder, der trækker mod hinanden for at trække knuden til, og ikke selve det at trække i vævet, der er herinde, som er repræsenteret ved den orange. Godt nok. Så har vi en knude her, og som man sidder ordentligt til, så vil den næsten ikke være til at flytte her. Så hvis man prøver på at trække i den her, så flytter den sig ikke. Værsgo. God fornøjelse på OB.